bede om en Big Tasty Bacon. Så er vi på McDonald's igen. Cola Zero til. Ja. Og så skal jeg bede om en McFeast menu. Ja. Også med, med Cola Zero til. Ja. Og så skulle I have en, der hedder noget med grov chicken burger. Kan det passe? Det er en grov burgerbolle. Så vil jeg gerne bede om sådan en menu. Også med, ja, mellem jer med Cola Zero. Ja. Og så skal jeg bede om sådan en McNuggets menu. Ja, der har vi min lille 18 nuggets. Men meni. Skal det så være sådan mellem eller dummen? Bare mellem. Ja, og med Cola Zero til. Og ja, så skal jeg bede om nogle ekstra nuggets. Hvor mange er det, man kan få der? 4, 6, 9 eller 18. Ja, så bare 4. Ja, og hvad det var i tiden? Hvad for noget? Ja, hvad skal du have, Malle? Skal du have? Hvad skal du have? Sursovs. Ja, vi skal have McDonald's mad, og den her gang fungerer det uden kø, så det er dejligt. Så se med på den her video. 6 stykker dem. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Get out of here. Prøv at se, tårnet er der kommet tilbage til i Marielyst. Ja. Vi er lige på vej hjem fra Krokodille Zoo. Var det sjovt, Sofia? Ja. Du er da ikke 20 startet på McDonald's maden, vel? Nej, jeg er. Gode gamle danske sommer. Ja, nu kender vi dig. Så vil I have jeres mad her i, så, her i bilen? Jeg tror lige, vi venter lidt med at gå ind i vores sommerhus, selvom vi holder livet foran. Ja. Jeg gider næsten ikke sidde vort tøj. Det er simpelthen sjovt, som det vejr skifter. Altså solen kan skinne, og så går der 2 minutter, så styrter den ned. Det er utroligt lokalt, hvor den regn er. Jeg sidder her med... Hej, jeg har ikke spist alt McDonald's mad endda. Jeg har taget noget. Jeg synes, at jeg så dig spise lidt pomfritter, Sofie. Jeg har ikke taget noget. Nå, okay. Vi skal ind og spise sammen om lidt, når regnen er stillet lidt af. Så kom vi ind, og nu tror jeg faktisk, at solen er ved at skinne igen derude. Det er det sjovt vejr. Nå, Sofia, du tager din cola. Ja. Og så må du starte med at tage din mad. Kan du huske, hvad du har valgt? Ja. Kan du huske, hvad du valgte, Malle? Mm. Ja, så tager jeg bare. Jeg kan lige se, hvad der er i her. Det kan være, du kan se det, Sofia. Hvad skete der? Jo, jeg fandt det. Nå. Er det din? Det tror jeg. Milla, du er ikke en menneske, skat. Vel, Milla? Milla, kan du komme ned? Er det her min? Ja, det er en burger i hvert fald. Så hvis du har bestilt en burger, så er det det. Ja. Ja? Det er nok den her pakke. Og så mangler jeg lige min nuggets. Her er der en bacon. Det er nok fars. Det er nok fars bacon burger. Er det min grov? Grov en. Og hvad har Malle valgt? Hvad har du valgt, Malle? Hvor ser det godt ud. Vi har beskrevet at sige salatmajonæs, tror jeg, har vi? Ja. Nå? Er der ikke en til mig? Og her er min grovbolle med kylling. Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne få på McDonald's, før jeg så menukortet. Nå, mine her. Så det er Thomas, at man kunne få en grov bolle med kylling. Nej. Det vidste jeg faktisk ikke, før jeg så det online. Nej. Nogle grove pomfritter til. Jeg tror, er det dem her? Nej, det er mine. Nå, nå, så har jeg ikke fået pomfritter. Nå, jeg har fået almindelige. Okay. Nå, så skal vi da lige hygge spise lidt, og så skal vi da spille lidt og hygge indenfor bagefter. Ja, det var så hyggeligt. Ja, det er det da. Ja, og nu stopper vi med regnen. Ja. Nu slapper vi lige af. Vi har faktisk været på stranden, selvom vi ikke lige har fået optaget det, men lige nu har Malle opdaget en kat. Hvor er den, Malle? Ikke sige det til hun. Åh, hvad er den så? Jeg siger ikke noget. Den er ude i vores have. Ej, nu forsvandt den, Malle. Hvad er det? Skal jeg lige slukke det op lige? Ja, okay. Og prøv lige at se de her dejlige hundebasser. Hvad, Malle? Nej, Mila. Du er da unbelievable. Ikke så tæt på, vel? Du må lige slappe af. Ikke, du må lige slappe af. Og du er også sød. Du er også sød. Du er også sød. Hvad er Sofia nogle gange gør ved Fluffy?
puster hun til dig. Ja. Så gør du et eller andet. Nej, Mila, ikke helt op i kameraet. Puster, puster, au. Puster, hvad hedder det, Sofia, til dig? Hva? Åh, oh, ja, sådan nogle dejlige hunde. Oh. Jeg synes altså, Fluffy ligner en lille isbjørn. Jeg kan seriøst ikke stå for hende. Så stadig, hun har lidt valpet i sig, så hun vil rigtig gerne lege sig. Fluffy, hun vil rigtig gerne lege. Og Mila, hun vil gerne have al opmærksomhed. Det er sådan lidt bedre at enes de to, ikke? Ej, jeg skal til dig. Jeg skal til dig. Jo. Nej, nu slapper vi jo bare lidt af herhjemme, men vi har faktisk været på stranden og finde lykkesten, men vi kunne ikke lige optage til jer, fordi det går rigtig lang tid, det her hus, for at uploade én video. Det kan tage 2-3 timer at uploade én video, så langsomt er internettet i det her hus, så derfor går det lidt slow, så vi har faktisk gang i flere af vores videoer til at uploade, eller vores mobiler var i gang med at uploade begge to, så vi kunne ikke tage dem med på stranden. Så derfor fik vi kan slet ikke optage, at vi var nede på stranden i dag og gå på en ny badebro og finde lykkesten, og selvom det blæser meget og vejret er sådan meget omskiftigt, så var det faktisk dejligt nede på stranden. Synes du ikke, det var okay? Jo, det var det. Så vi skal helt klart, altså vi bor 50 meter fra stranden, så og ja, vi kommer til stranden hver dag og får noget motion. Hvad har jeg gået i dag? 6.000 skridt? Altså jeg håber at runde 10. Men jeg har rundet 6.000 indtil videre, det er jo okay. Hvad med dig, Thomas? 5-4. Ej, så endelig over dig. Ja, men jeg lå jo også her og... Du sov eftermiddagslur, da jeg var over shop med Sofia. Der kom også en video. Ej, den er nok allerede på inden den her, hvor Sofia og jeg, vi shopper. Ja. Så lige at se, hvad Sofia laver. Hun er lige pludselig lidt stille. Hvad laver du, Fia? Jeg tror, du sov. Du har noget ørerne, det ved jeg, når du er så stille. Hvad lytter du til? Jeg ser YouTube. Ser du Sanne Ville Family? Nej. Kan du ikke, din lille røver? Hvad ser du? Mønster. Åh, hvor hyggeligt. Er de også på ferie? Nej. Nej? Ja, det tror jeg ikke. Sofia, nu har vi jo spist McDonald's til frokost, så er det i orden med dig, at vi bare tager rejemad til aften? Nej. Så bare... Ej, hvad har du forventet, skal jeg? McDonald's. Ej, vi kan ikke spise McDonald's 24-7. Vi tager bare et stykke rugbrød, ikke? Klokken er alligevel 7 om aftenen, skat. Den er alligevel så mange nu. Ej, prøv at høre, hvordan det regner. Og man kan ikke se det så godt. Det kan også bare være, det blæser. Hvorfor har I trukket helt for herinde på jeres værelse? Det er da helt mørkt herinde. Kan I godt lide det? Surt her i saftet vand. Du siger, når du er sulten, ikke? Så får vi noget mad. Vi spiste jo faktisk, Sofia, den fod der. Vi spiste jo faktisk lidt sent frokost, så... Ja. Så derfor så spiser vi også sent aftensmad. Men det, der er dejligt, når vi er på ferie, det er, at vi stresser fuldstændig ned. Der er ikke noget stress. Og vi så spiser... Frokost klokken 15 og spiser aftensmad klokken 19 eller 20, det er fuldstændig meget, for det er kun os. Og vi slapper bare af og hygger os, og når der er opklang i vejret, så skynder vi sådan en tur til stranden, fordi som sagt... Ja, vi elsker at være med dig, Malle. Det laver du slet ikke. Kan du ikke lide på sit tørre? Jo, men jeg har sgu da ikke fået lov. Du må godt. Du kan hjælpe din mor. Malle, du er sådan en klog og... Hvad skulle jeg hjælpe din mor? Ja? Det er bare godt, ja. Du kan tage min, og noget af det, jeg ikke har kunnet svare på, det kan du prøve at svare på, mamma. Har du lyst til det? Det er faktisk super hyggeligt at sidde og lave kryds og tværs. Jeg synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt. Så Thomas laver sudoku, og det har jeg aldrig rigtig fået sat mig ind i. Ej, tog hun din kuglepen? Jeg råber det, når jeg skriver tal. Nå, nu tror jeg, vi slutter denne her video af. Hvad vil du sige, Mila? Men tak fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like, for jeg lover, at vi sætter konstant video op, altså så hurtigt vi kan med det her internet. Tak fordi I så med, og vi ses senere. Hej hej. Hej, hej.